Vi er herinde i 5. dags klasselokale, og vi starter lige herover, hvor at dagsordenen til forventningsbaseret klasseledelse skal stå, eller det vil sige dagsordenen for dagsprogrammet. Og heroppe har vi arbejdsformerne, arbejdsform 1, 2, 3 og 4. Og det er jo nogle forskellige arbejdsformer, alt efter om man skal sidde og lytte og være stille og række hånden op, eller om man må snakke sammen, eller om man må sidde forskellige steder, eller om man arbejder i grupper. Men de står heroppe, arbejdsformerne. Når I så skriver dagsordenen op her, så laver I punkterne nedad her, og sætter arbejdsformerne på, som for eksempel Linda har gjort, hvor der er inspirationsfilm, og det er der i 10 minutter, hvorpå hun sætter timeren, som er derovre. Og så går man stille og roligt ned, og når man så er færdig, så streger man lige henover, at man er færdig med en inspirationsfilm, og nu er vi om forløbet, om læringsmål, og opstart, overvej, og så videre nedad. Det er vigtigt at indlægge luftepause på 10 minutter, da mange af drengene, specielt herinde, har brug for en lille pause. Og nu fortæller vi lige om systemet derovre, som er sådan et konsekvenssystem.